i med- og modgang. Vi skal huske, det er vores allesammens hold. Spillerne, de repræsenterer os alle sammen. De kommer fra hele landet, fra nord til syd, fra Østerbro op i nord til Saxkøbing i syd, fra Skjold i øst og helt over til Sædding Guldager i vest og alt, der er ind imellem. På det seneste. Og så synes jeg, at det, man husker på, det er, at det er et hold, som skal have noget. Sanka har spillet rigtig gode landskampe. Han har været en vigtig del af det her hold. Han har mange relationer med de forsvarsspillere, der i forvejen er der. Til sidste VM spillede han ved siden af Simon i en del af kampen. Han var i efteråret rigtig, rigtig dygtig i de kampe, jeg havde med. Så de relationer, Sanka har, og den opbygning af holdet frem mod EM, har han været en stor del af. Og derfor så er jeg helt tryg ved, at han, når der bliver peget på ham, så stepper han op. Nej, jeg tænker ikke så meget på, hvad der sker med de andre. Jeg har virkelig mit hoved hen i forhold til, hvordan vi kan udvikle holdet og vinde kampe. Men jeg synes, at en tendens er, at de store hold, de store lande, både i klubberne, bliver endnu bedre, og de store nationer ser stærke ud.